Vi har valgt stoffet phenylethylamin, som er en aromatisk amin, og som vi kan se, hvis vi tager strukturformen her, så består den af sådan en cyklisk carbonhydrid, som vi kan se her, som er aromatisk, fordi den ligesom har den her benzenring, jeg kan se, om som vi også ser, når den navngiver, så giver den navngiver som 2-phenylethylamin. Phenylethylamin tilhører stofgruppen flavonoider. Flavonoider er en gruppe naturstoffer, der hovedsageligt findes i vegetabilske fødevarer. De mest kunne beskytte mod sygdomme som f.eks. kræft og hjertekarsygdomme. Flavonoider tilhører så en hovedgruppe af såkaldte ponylfenoler, som har fået deres navn på baggrund af deres kemiske struktur. Ponylfenolerne i chokolade har en antioxidant virkning, heriblandt 2-phenylethylamin. Phenylethylamin er også en aromatisk stof, som er farveløs ved stuetemperatur, og det er også en meget stærk base på pH-skalaen, også opløseligt i vand eller etanol. Og stoffet danner et salt, når det er koncentreret med saltsyre, og også en stærk hudirriterende stof på grund af sin pH. Okay, phenylethylamin, den har en tilsvarende virkning som andre aromatiske aminer som amfetamin og metamfetamin. Det den gør, det er, at den går ind og blokerer dopaminsenderne og stopperne, efter den har udløst meget dopamin, hvilket gør, at den får en tilfredsstillende virkning på kroppen. Yes.